Goddag, mit navn er Mads Barfod, og jeg er formand for Det Konservative Folkeparti. Helle Thorning har udskrevet valg, og derfor vil jeg gå igennem vores mærkesager. Den første mærkesag, det er topskatten, som vi her i Det Konservative Folkeparti gerne vil afskaffe. Så er der noget med den nye skolereform, den virker ikke. Og så er der noget med aktiv dødshjælp. Ja, her er der en veltjenende families bil. Den bliver nok til at sælge på grund af topskatten. Grunden til, at vi gerne vil have afskaffet topskatten her i Det Konservative Folkeparti, er fordi, at det hiver pengene fra de veltjenende familier og giver det til staten. Det problemet det er, at alle de veltjenende danskere, de flytter ud af landet, fordi de betaler mange penge i skatten. Vi vil gerne beholde de veltjenende i Danmark for at bevare vores gode økonomi. Der bliver snakket så meget om lighed her for tiden. Vi mener ikke i Konservative Folkeparti, at lighed er, at når de rige skal betale ekstra meget, for at der kommer penge til de fattige. Vi mener, at lighed er, at når man skal betale lige meget i procent. Ja. Her har vi så et rigtig godt eksempel på en veltjenende familie, der er flyttet ud af landet på grund af topskatten. Denne familie har set bedre muligheder i forhold til deres økonomi, hvis de flytter til Dubai. Topskatten i Danmark det er så et rigtig godt eksempel på, topskatten i Danmark er for høj. Ja, vi har fået et eksklusivt interview med en dansker, der er flyttet til Dubai. Goddag, mit navn er Mads Barfod. Goddag. Du flytter fra Danmark til Dubai. Hvorfor gør du det? Ja, altså, nu hvor vi har topskatten her i Danmark, så jeg en meget bedre mulighed for, at jeg kunne udnytte mine penge i Dubai. Hvor det er, at den indkomst, jeg har, den kunne jeg udnytte, i stedet for at give den til en velfærdsorganisation her i Danmark. Så det er simpelthen min begrundelse for, at jeg flytter ud af Danmark. Yes. Det er selvfølgelig et stort problem, at han flytter ud af landet, da hans virksomhed skaber en masse gode arbejdspladser i den private sektor, og er med til at lave vækst i den danske økonomi. Med de ord vil vi gerne også have fjernet selskabsskatten. Selskabsskatten er en dårlig ting for private virksomheder, eftersom at hvis vi fjerner selskabsskatten, så havde de sparet flere penge, og det vil tiltrække andre virksomheder fra andre lande også, og gøre, at Danmark får en bedre vækst. Ja, her i Det Konservative Folkeparti vil vi ændre skoleformen. Vi er et af de eneste partier i Folketinget, der har tænkt os at ændre den. Grunden til, at vi gerne vil det, var, at vi tog en almindelig folkeskole. Der var ca. 700 elever på den. Der var op til 75% af de elever var utilfredse med den. Det vil vi gerne gøre bedre. Fordi at hvis man er utilfreds med de omgivelser, man lærer i, lærer man op til 20% mindre, end man normalt ville gøre. Hvorimod hvis man var tilfreds, og alle var tilfredse og gerne vil lære, kan man lære op til 15% mere. Det er nogle gode tal og høje tal. Der er kun 5% af folkeskolerne i Danmark, der fungerer 100% optimalt med den nye skoleform. Hvis vi kommer til magten, vil vi sørge for, at der er i hvert fald 50% flere. Vi vil gøre sådan, så alle folkeskolerne i Danmark fungerer 100% optimalt, og Danmark bliver et meget dygtigere land i fremtiden. Allerede på dette år, hvor vi har kun haft et år med den nye skolereform, er allerede op til 40% af lærerne, altså 40% flere sygedage blandt lærerne. Det er drastiske tal, og dårligt for de kommende studenter. Her i Konservative Folkeparti går vi ind for at gøre aktiv dødshjælp lovligt. Vi synes det er dumt, at vi bruger så mange milliarder på at holde mennesker i live, som er hverken i stand til at bevæge sig, snakke eller gå. Vi synes det er bedre, at man får en mere menneskelig og naturlig død, end at man dør med dyr medicin i kroppen, og man dør med lidelser. Så vil jeg hellere vælge at dø, hvor man er lidt friskere og kan huske det.